Jeg er jo kommet hen til Mary's Vision, og jeg står jo her sammen med hende, og vi står faktisk her i dit lokale. Ja, det gør vi. Ja. Og Mary's Vision, det er jo, der sker alting. Der sker alting. Det er et nye samlingssted i Ikast. Ja. Hvor vi har foredrag, kurser, fødselsdag, alverdens ting. Og så får man også kage, som man nok lige kan se. Der meget lækker italiensk kage. Ja. Er det sådan en standard? Ja, hun, jeg har en god kage derinde. Okay. Så det vil sige, at hvis I skal have noget kage, så skal I hen til Mary's Vision. Okay. Det er altid godt at lokke folk med. Bestemt. Med kage i hvert fald. Ja, og der er nok af det. Og der er nok af det, ja. Ja. Og hvis du ellers, altså du har haft 10 forskellige foredrag, eller nej, 10 ting. Ja, det er nummer 10. Ja. Ja. Og hvad er der ellers mere i fremtiden, du kan røbe? Der kommer et foredrag mere omkring stresshåndtering, og der kommer noget musik. Der er masser af musik på vej. Så det bliver nærmest sådan en lille koncert. Det gør det også. Ja. Det gør det. Og hvad er det, vi skal se af musik? Ved du noget om det? Altså den 17. maj, der er det ligesom released, at der kommer Clifford og Hein. Ja. Okay, ja. Det er dem fra X-Factor. Det er dem fra X-Factor. Ja. Og vi har stadigvæk ikke sat det op endnu, hvordan man kan købe billetter, men det er lige på trapper. Okay. Så det skal man følge med i. Hvad så, er der nogen, der kan henvende sig til dig, hvis de har lyst til optræde? For eksempel, hvis der sidder nogen, du ved, tænker... Jeg vil rigtig gerne have nogle upcomingsband, eller nogen, der kan sidde her og spille akustisk, for eksempel. Fordi det går jo ikke, det er kæmpe rockband. Nej, rammerne ikke til. Nej. Men, så YouTube er udelukket. Men okay. Det vil jeg rigtig gerne. Jeg vil også rigtig gerne have folk, som har noget på hjerte, eller har lyst til at holde et foredrag, eller... Hvad det nu var, okay. De kunne bidrage med. Men hvis de nu skal have fat i dig, hvad gør de så? Så ringer de til dig. Så ringer de til mig. På nummer? 41. 58. 76. 05. Hej, skal du ned? Ja. Og på Mary's Vision Møllegade 15. På Facebook. Ja. Der kan man følge med, hvad der foregår hele tiden. Ja. Jamen, så er det givet videre. Og man kan se, at der er altså folk... her. Og så er det jo alt det her dejlige kage. Så det burde være nok til at lukke. Det burde det. Ja. Og det er dejligt at se så mange dejlige mennesker i dag. Ja. Super. Ja. Hej hej. Hej hej. Malene, nu er vi nået dertil, hvor at jeg vil gerne være rigtig, rigtig rar over for dig. Fordi jeg vil gerne byde dig på noget af mit speciale, nemlig fiskesovs. Ja. Og det er jo fiskesovs, det er jo noget, man bruger i mad. Ja. Og det er jo ikke beregnet til, at man sådan skal drikke det rent. Det må jeg så tilstå. Ja. Men man får et rigtig godt interview af det bagefter, kan man sige. Altså det er virkelig noget, der giver noget power, ikke? Mm. Ja. Okay. Så Malene, jeg har hældt det op her i de her små shotsglas. Dufter allerede her. Godt. Altså det dufter sådan meget specielt, ikke? Ja, jo, ja. Altså hvis det... man er til sådan noget kattemad eller... sure tær måske. Sure tær og... Ja. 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 Men Malene, skal vi bare lige skylle det ned? Skal vi lige gøre det? Skål. Skål. Må jeg godt tage den her? Ja. Jeg tror også lige, jeg tager lidt vand. Jeg tror, Tille Claus' program, det er ingenting for... Ej, det blegner lidt, ikke? Ej. Ja. Den hænger lidt et stykke tid, ikke? Det gør den, virkelig. Nu ved du også, hvordan sur tær smager, hvis du engang skulle få lyst til det. Ej, puha. Meget salt og... Mm. Sådan en altså, dyr butik. Ja. Ind i munden. Ja. Man kan måske ikke sådan anbefale på den måde. Ej, det skal men jeg tror, det er rigtig godt for seerne, for jeg tror, de synes, det er lidt sjovt, ikke? Jo. Man får sikkert. I hvert fald til at se lidt sjovt ud. Ja. Nå, men det er vi skal videre. Ja. Du har faktisk optrådt mange gange i forsamlingshuser til store... Jeg har altså lige noget rigtig sjovt, jeg vil fortælle jer. Jeg har en arbejdskollega, han er 58 år, og han har lidt grå hår og så videre. Og så en dag, han skulle ned i Fakta, så skulle han lige hen og til kassen og have nogle cigaretfilter og noget medicin. Og så sagde han til ham, der, den unge ekspedent, at han lige skulle have det her. Så sagde ham, den unge ekspedent, jamen du bliver altså lige nødt til at vise legitimation på, at du er 18 år. Så sagde min arbejdskollega, jamen jeg er jo snart 100. Ja, det.
det er næsten ikke til at bære. Ja, man kan jo sige, at hvis I ikke ved, hvad jeg skal give jer til her i sommeren, så kan I jo i hvert fald tage til Silkeborg. Det er jo rigtig, rigtig smukt her ved Silkeborg. Og der er jo altså rigtig, rigtig mange smukke steder. Så, så det kan jeg i hvert fald varmt anbefale. Lige nu, ja, jeg venter selvfølgelig med spænding på mit kommende nummer, som Mikkel O'Neill, han sidder og er ved at redigere i, og så må vi se, hvad han får det til og bliver til, og jeg håber selvfølgelig, det bliver rigtig fedt. Så må jeg prøve at se, hvordan det vil lede, så man kan få lavet noget musikvideo på den, og ja, vi må jo se tiden an, hvad det bliver til. Men nu er det i hvert fald ved at være slut på videobloggen her, men kan I have det rigtig godt, og vi ses jo snart igen. Hej så længe.